Ved årets første fiskekonkurrence i Ølgod Lystfiskerforening ved Put & Take Søen på Herningvej 8, var der tilmeldt 28 konkurrencedeltagere. Dagen startede tidlig morgen kl. 7 med almindelig lystfiskerhygge, kaffe og rundstykker, har vi fået fortalt. For inden vi fik søvn gledet ud af øjnene og nåede ud til søen op ad formiddagen, var der allerede fuld gang i fiskeriet. Henrik Vestergaard, du er formand i Ølgod, var det lystfisker? Lystfiskerforening, ja, det var så. Lystfiskerforening. Ja, det er rigtigt. Ja. Og vi har nu været til, hvad hedder det? Fiskekonkurrence. Fiskekonkurrence her en stykke tid, og det går jo godt rundt omkring. Det går bare rigtig Kunne vi ikke få dig til at fortælle lidt om reglerne for, hvad sådan en lyst? Konkurrence? Det kan jeg godt. Altså, vi holder årligt, eller i år, der holder vi 6 konkurrencer. Og vi prøvede at lave lidt om på dem, for nogle af konkurrencerne har været dårlige tilslutning til sidste år. Så i år der prøver vi at holde 2 eftermiddagskonkurrencer, ja, som så strækker sig fra sidst på eftermiddagen og så til kl. 10-11 stykker om aftenen. Og den her konkurrence, vi har i dag, det er så årets første. Og vi er jo bare kanonheldige med vejret og alt sådan nogle ting der. Ja, det må man sige. Og der er 28, der er dukket op, og det er bare rigtig dejligt. Og reglerne for den konkurrence her, jamen det er den, der kommer først til mølle, får jo først malet det, og man finder den plads, man vil have. Og så kommer man op og betaler for de stænger, man nu vil fiske med. Og de fleste, de fisker selvfølgelig med én stang. Ja. Og det koster 125 kroner at deltage. Og så har vi så præmier og sponsorpræmier. Og vi er utrolig heldige med, at de fleste forretninger i Ølgod, de er utrolig aktive over for sponsorpræmier, så næsten alle går hjem med en præmie. Nå, ja, det er da flot. Ja, det er altså. Det er rigtig flot. Ja. Henrik, den største fisk, I nogensinde har fanget ud, hvad er det? Jamen, det er sådan en regnbueørred på 9,2 kilo. Hvem fanger den? Den der. Den er indvejet, men den er officielt. Det var mig selv, der fangede den. Nå, det var da heldig. Ja, det var faktisk rigtig heldig, fordi det var vores kasserer og mig, der var tog ned og fiske en eftermiddag. Og jeg havde fisket i 2 timer og var faktisk færdig med at fiske. Så gik jeg om og skulle se, hvad han egentlig gik og lavet. Ja. Så havde han lige sådan en lille bitte lækker fiskestang med. Den skulle jeg lige prøve. Og så var han der jo. Så det var egentlig på hans stang, så det var egentlig ham, der skulle have æren for det. Men det tog mig faktisk en 2-3 timer at komme over det der, for det var sådan en kanon oplevelse. Så. Ja, det kan man forstå. Ja, nu når vi nu er færdige her, så tæller I sammen og ja, vejer op og mål, og så er der præmieuddeling. Ja, det er så. Ja. Og der har vi så præmie til de 3 største fisk, og der første præmie, det er så en pokal plus 500 kroner, og anden pladsen, det er en pokal og 300 kroner, ja, og tredje pladsen, det er så en pokal og 200 kroner. Ja. Og så er der så de sponsorpræmier, der vi har. Ja. Ja. De bliver så trukket på indgangskortet. Ja. Har du lavet nogensinde natfiskeri? Sagde du noget om det? Det gør vi også, ja. Vi har indtil nu har vi holdt 2 konkurrencer. En i juni og en i august. Vi har sløjfet den i juni i år, og så holder vi en i august. Fordi det er den, vi har oplevet deres største søgning til. Ja. Og det gør vi så også i år. Og så prøver vi så at holde aftenkonkurrence i stedet for, fra kl. 6 til kl. 12. Ja. Se om der var lidt flere, der ville deltage i det. Har du fanget nogle fisk i dag? Ja, det har jeg da. 3, men der er ingen af dem, der giver præmier. Nej, de er ikke med i præmiepuljen. Nej, det er de. Men ja, de er med, i hvert fald indtil videre, så ser det ud til, at de er med til klubmesterskabet.
de 10 største fisk, de får point. Og så tæller man sammen til klubmesterskabet. Og den er så gratis at deltage i, hvis ellers man er medlem af klubben. Ja. Så er det en gratis konkurrence, og den, der så har flest point på det tidspunkt, er så klubmester. Ja, nu nævner du klub, så kunne vi jo godt lige spørge, hvad koster det egentlig at være medlem af klubben? Jamen, det koster 200 kroner. For en år? Så for ordinære medlemmer, ja. Og så har vi lidt rabat for pensionister og efterlønnere. Og det er børne, den kategori, jeg kom ind under. Ja, det er den kategori, du kom ind under. Og så har vi selvfølgelig rabat for børnene. Og børn under 12 år må fiske gratis, hvis de er med voksne hernede, og de har købt legal fiskekort. Ja. Hvor mange medlemmer er I klubben? Vi er så pokkers mange. Vi er mere end de her 25-30 stykker. Og det er for lidt. Er det for lidt? Ja, det er for lidt. Det er faktisk for lidt. Ja. I hvert fald, fordi det er hovedsageligt baseret på, at det er vores medlemmer, der egentlig er med til at holde det her i gang. Der bliver selvfølgelig solgt en masse fiskekort ved Statoil, og det er så hovedsageligt tyskere, der kommer. Og 90% af det, vi har i indtjeningen, det bliver sat ud igen. Ja, det gør det. Så klubben bliver faktisk drevet for næsten ingen midler. Hvor tit bliver der sat fisk ud her i søen? Jamen det er altså i højsæsonen fra nu af og så frem til, hvor vi slutter i september-oktober måned, der bliver der sat ud en gang ugentlig. Nå, det gør der jo. Ja. Jamen, hvor mange sætter man ud så? Der sætter man ud mellem alt efter, hvor meget der er solgt for. Er der solgt rigtig mange kort, jamen så bliver der... Det ligger typisk mellem 100 og 200 kilo, vi sætter ud for om ugen. Ja. Ja. Ved du, hvor sådan cirka, hvad det er i antal af fisk? Ja, det burde jeg jo egentlig at vide, fordi normalt så har vi haft standardfisk, der ligger fra 1,5 kilo og så opad. Ja. Og det er så op til de her 7-8 kilo. Ja, sådan 7-8 kilo, det er de største? Det er de største, ja. Og dem plejer vi da at være en 2-3 stykker af hver gang, der bliver sat ud. Ja. Så det er de her 35-40 fisk, der bliver sat ud der. Ja, nu, du er jo så med i konkurrencen stadigvæk, så det kan jo ikke hjælpe, når vi står og snakker tiden væk. Du skal hen og fange vinderfisken. Det skulle jeg helst. Det skulle jeg helst. Jamen, jeg siger tak til dig nu, og så knæk og bræk. Ja, selv tak. Det var pænt gjort, at jeg kom herned. Jamen, selv tak. Som vi lige har hørt, så kunne formanden da vist godt tænke sig at få lidt flere medlemmer i foreningen. Og det vil vi da gerne slå et lille slag for, at det ønske kan opfyldes. Så find hellere papir og blyant frem. For sidst i udsendelsen får du navnet og telefonnummer på formanden. Rasmus og Alexander, hvad laver I egentlig herinde i båden? Skal I ikke fisk? Nej, vi... Vi kigger bare og ser, hvad de fanger hernede og sådan noget. I går og hygger jer? Ja, selvfølgelig gør vi det. Vi skal jo ned og se, hvem der har fanget den største fisk. Og den, der har fanget den største fisk indtil videre, det er derovre. Hvor stor er den, ved du det? Nej, men der stod vist over, den vejer over 4 kilo, så det er da rimeligt. Har I ikke lyst til at fiske? Vi har ikke fiskestang med, fordi at vi gad ikke til at stå op klokken 6 om morgenen. Og så var det lidt for tidligt? Ja. Har du en fiskestang derhjemme? Nej, jeg låner hans far. Når du låner, har du fiskestang? Ja, det har jeg. Det er en, jeg lige har fået i julegave, den teleskopstang. Men der bliver også noget flere konkurrencer her i løbet af året. Skal I så med til dem? Ja, det håber jeg da. Det håber jeg, vi skal. Så må vi håbe, de laver en om eftermiddagen, så I kan nå at komme op. Ja. Ja, men I skal have mange tak, fordi I vil snakke med mig. Ja. Så må I lege videre her. Ja. Er det ikke lidt synkefærdig, den her? Der er vand i. Nej, det er vist kun regnvand, for jeg tror ikke, den er så farlig alligevel. Det er kun regnvand. Det skal bare lige på hovedet. Altså. Ja, så går det. Jamen tak skal I have. Thank you.
Du har lige fanget en pæn ørred her. Var den stor nok til at komme med i konkurrencen? Nej, jeg har så ikke været op og få en vejt endnu, men det ser lysende ud i hvert fald, fordi tredjeplads den ligger stadigvæk kun på 1725 gram. Og vi prøvede lige at veje den hernede, der vejede den lige knap 1500, men det kan man ikke helt stole på. Så nu får vi se. Der er lang tid endnu jo. Der kan ske meget endnu jo. Hvornår slutter det her? Jamen, vi slutter her igen kl. 12. Så vi starter i morges kl. 7, og så slutter vi kl. 12. Okay. Ja. Har du fanget andre end den, du havde der? Jamen, jeg har fanget fire i alt, og den ene, der var så lille, den slap jeg ud igen. Den skulle lige have lov til at gå lidt længere tid, så den kunne blive lidt større. Men det er ikke rigtig nogen, der er på størrelse med dem, der ligger deroppe i hvert fald. De er noget større. Hvad er den største af fanget ned? Ved du noget om det? Nej, det ved jeg, men jeg ved, min far, som står over på den anden side, han har en på 8 kilo og noget, og det har min storebror også hernede fra. Så der går store fisk hernede. Ja, hvad fanger I dem egentlig på? Jamen, den er lige fanget, eller dem, de fire, jeg har fanget i dag, de er fanget på sådan en lille spænde, som har en rød krop og så en blank spindeblad. Men ellers så kan de fanges på powerbite, de kan fanges på orm, jamen alt med en krog på. Powerbite, hvad er det for noget? Jamen det er jo en blanding, der fiskeforhandler de egentlig laver med alle mulige farver. Jeg kan lige prøve at hente noget af, hvis det havde interesse. Jamen det kan vi godt lide, det må du gerne. Jamen, det gør jeg lige så. Ja. Det ser sådan her ud. Ja. Der har jeg en almindelig gul, og jeg har en neongrøn, og så har jeg min egen blanding med noget glimmer i og noget rød i. Ja, det er så den bedst. Ja, den bedst. Min favorit, det er den helt gule. Aha. Ja, den grønne, det siger, det er sådan noget af en psykedelisk farve. Kan fiskene blive ikke bange, når de ser sådan ind? Jamen, folk siger, at fisk er farveblinde. Nå, ja, så jeg kan det være lige meget. Jeg ved det ikke, du og så lugter det meget fælt. Hvad gør man sådan med det der? Jamen, ligner sådan noget pasta eller sådan noget? Jamen, det ligner, hvis du har taget noget mel og rørt det godt op i noget vand. Så er det sådan noget klistret noget. Og så ruller du det simpelthen i en kugle. Ja. Og så sætter du det på din drikkerog. Jo. Og det er sådan noget, jamen det er noget mel klister med noget farve og noget smagstoffer i. Ja, ja. Jamen, det kan fiskerne sikkert mærke i vandet jo, altså når der er noget smagstof, eller jamen, noget lugte, så ja, hvad nu de gør? Smagstoffen, den breder sig, ja. og det lugter, og nu har jeg ikke selv smagt på det, men det lugter sådan lidt af fiskefoder, det de er vant til. Ja, ja, ja. Og det er nok det, der gør det. Ja. Jeg ved ikke, om farven har noget at sige, for folk siger, at fiskefarveblinde, det tror jeg ikke på. Nej, det er ikke godt at vide jo. Nej. Jamen, ved du hvad, Michael, du skal da i gang igen, så du kan fange vinderfisken. Ja, det bliver der snart nødt til. Ja, det gør du. For hvis vi står her og snakker ret længe, så sker det jo ikke ret møg. Så sker det ret møg. Jamen, så vil jeg bare ønske dig, at knæk og bræk er det ikke, som man siger i fiskesproget. Jo, det er det. Ja. Så det har du jo styr på. Ja, det kan du tro. Ja, tak skal du have. Det var slet. Ja. 14.25. Og så er der fanget fisk og 1725, og det er Vilje Christen, det giver en tredje plads til ham. Jamen, så er det næste anden plads, ham plejer vi ikke undgået, og det er Carl Nielsen. Men han fisker 32.10. Så løb med, Kalle. Dem har du jo en del af, de her anden pladser. Jamen, vi kan godt begynde at sælge af dem. Bare vel. Det var en lille afbedrag. Så vender vi tilbage til Brian igen. Han fik den første største fisk på 47.45, så det giver førstepladsen. Jeg har fået en. Tak.
Det er jo så præmie, og så har vi en masse sponsorgaver, vi skal have delt ud. Se, vi har en hel masse børn her. Kom herhen. Jo, kom herhen, så skal I trække en nummer. Yes. Kan du prøve at se, Niels Ole, han har en pose der, så trækker du sådan så en rød. Så prøver du det her sammen med en enkelt rød siddel dernede. Hov, oh, den skal jeg lige have. Så kan vi se, hvem der er vundet den. Og der har vi sådan en fiskekast fra Sindbær. Oven i købet en ny model. Nej. Og det er nummer 18. Og det vil så sige, at den her Kalle ikke har fået med. Det er en Grete Nielsen. Okay. Den er ikke puttet i pose, men vi kører lige op og henter den til det. Okay. Skal vi lige give hende en hånd, fordi hun ikke fik noget? Får du lov til at tage en enkelt en, så? Så skal vi se, hvad det er for et nummer. Og der har vi så en halv pund kaffe fra Superbrusen. Og det er 21. Tak! Nej, vi kontrollerer lige. Jo, Kai. Kaffe, det er bare. Så løb med, Kai. Ja, tak. Så giver du nok en kop kaffe en dag. Og mens der bliver uddelt en masse sponsorpræmier, lukker vi ned for indslaget med billeder af vinderen af årets første fiskekonkurrence i Ølgod.